Välkommen till Ulleskån till Bättre Banka. Ulleskån är tøyn som ikke har brøya vitan innan ullöver og gjør det noen anpå til hvordan du kan strekke skyllegger og erger til at du handler virusbrød. Nå får vi at tåsa om slø av virusbrøden, og vi får også tåsa om hvert avvirskar marsneien. Hva er det som gjør at du videre til noe enten hackar eller lakkar virus. Og så får vi også tåsa om spjæging. Så jeg kan huske meg at sette spørning til om slø av virusbrøden, men vi har sagt, eller tror vi får oss om parsabrød, vi får oss om landsbrød og ulløprekk. Så bare hvis jeg spør til, hva er et parsabrød? Ja, så et parstabrev, det er et brev til at før hei du da fysisk, du får kjøpt et parstabrev, så fikk du et papir som var et brev. Og det som et parstabrev umyntar til en parst av en fyrdøkke. Så hvis du eier et parstabrev i en fyrdøkke, så eier du en parst av fyrdøkkene, og du eier den parsten som du et parstabrev. Han åknar loten som du et parstabrev representerer, som man sier. Ja. Og hvis vi så setter her oppmøter landsbrød. Ja, det er også en af de gode værdipapirer, som er på værdipapirmarkedet. Forskellen på en aktie og en obligation, det er, at en aktie, jamen der ejer du selskabet. En obligation, et lånsbrev, det er også en form for kapitalindskydelse til den her virksomhed, eller dem, som skal bruge pengene, men der kender du bare din betaling, for det er faktisk et lån. Det er også derfor, man kalder det et lånsbrev på færøsk. Og derfor så kender du de penge, du får tilbage løbende, når du ejer en obligation. Men der kan godt være noget, der påvirker obligationen. Men hvis du holder en obligation i dens løbetid, hvis det er en obligation, der hedder 30 år, fordi det er 30 år et lån, jamen så hvis du holder den i alle 30 år, så har du faktisk fået alle penge tilbage med den rente, som obligationen lyder med. Det vil sige, at du vorst egentlig kan rente du fast, at du trækker, altså du handler lånsbrev. Når du har handlet obligationen, så har man det, der hedder en effektiv rente, og det er den kalkulerede rente, der er, når du regner købsprisen samt den rente, du har fået hele perioden med. Så har du en årlig rente, som du kan forvente, hvis du holder den til udløb. Men der kan godt være noget, der påvirker den alligevel, men det er et godt udgangspunkt at have, når du køber en obligation. Hvad får jeg effektiv rente? Okay, og hvis vi så er ulløprekk, hva er et investeringsforening av danskene? Ja, et ulløprekk er så en sammansetning av en rikve av parsabrøven, en rikve av landsbrøven, eller kanskje en sammansetning av en rikve av parsabrøven og landsbrøven. Så ta først jo en spjæging som vi så jeg skulle komme nær inn. Og hvis vi tar oss i kroken, hvis vi skulle krøtja voa på, helt sitt trusle av virusbrød ta som, hvis vi tar parsabrød først, hva var helt ut at du handler parsabrød? Ja, men altså, parsabrød til, altså hvis du eier parsabrød og virja en fyrdøkke hakkar, men så hakkar du et parsabrød, virja til en parsabrød vi du samme. Hvis fyrdøkken, hvis det lakkar fyrdøkken for heisen kanskje, så har du mist alla pengarna som du sett i parsabrød. Vi får se ta som til vi at legger ikke ikke noe øyne kurv, som man sier. Så ikke alle pengene i et parsabrød. Det kan til å hente at vi er totalt unodla. Og jeg også imot til landsbrød. Hva ikke tandveien? Jamen det, der gør så anderledes fra en obligation til en aktie, det er, jamen du er tvunget til at betale til en obligation. Det er også derfor, man kalder en obligation. Du skal betale den, så det er et lån. Så når du ikke kan betale til et lån, jamen så er det netop, at aktien, selskabet, det kan gå konkurs, hvis det ikke kan betale. Derfor så er lånet altid det første, der får penge i forhold til ejerne, og det er en aktie. Så derfor så siger man, jamen lån det er mindre risikofyldt, fordi det er de første penge, man skal have. Og så findes der jo selvfølgelig forskellige obligationer også, ligesom der findes forskellige aktier, og nogle er mere risikofyldte end andre. Okay, altså ganske sinter, men risiko at lavoa imot til landsbrød, obligationer. Kanskje sammenbord vi parsabrød, og hvis vi takker ulløprekk og isne, altså hva er hikkert du? Ja, altså, du kan si at det minne hva jeg tenkte at en landsbrøv er en parsabrøv, og tog bruker man sammensetninger av parsabrøven og landsbrøven til at regulere voen som du hever av en breiere ulløp. Da kommer det sinter når det er vi spjæring, altså hvordan du sammensetter for å få han var til ikke. Ja. Altså jeg plejer at kalde en investeringsforening for en sparegris, hvor du sammen med mange andre går ind i den her sparegris, så du får ligesom din del af sparegrisen, lidt ligesom en aktie, hvor du har din del af virksomheden.
Men den her sparegris, den skal bare give en rente. Det er dit formål med at investere i den her sparegris. Og der kan så ligge rigtig meget ind i den her sparegris. Der kan ligge rigtig mange forskellige aktier, men der kan også ligge forskellige obligationer. Og det er op til sparegrisens ejer og bestyrelse til at beslutte, hvad skal være i den her sparegris. Så det er altså at sige, hvis jeg egentlig handler et ølopræk, så kunne jeg læse op og bare, kan slå parsabreven og i sånn øyne, det vil si at man har flere slå, og her er vi ganske trygge seg når jeg ikke bøyner ved at sette penger i et ølopræk. Ja, alltså hvis du finner ett ølopræk som du ganske gjør at sätta penning i, så har vi øtles i øloprækene et faktaark som du ganske, her så du ser hva tar strategier, altså tar endamål, Gustav Ginge og eisen hur stora parter vi sätter i alltså att du ser alla fyrdögnar som är i en ølopræk. Så nu hade vi kommit gott runt alltså truslö av virsprån. Så kan jag också säga att sports och kvätt, alltså vi vill säga att det är inte möjligt att få en vinning. Alltså kvätt är möjligt att når du investerer dine penge, jamen, så handler det jo om at få dem til at vokse. Og når du investerer i en aktie, så kan aktien vokse på 2 måder. Den ene det er, at du køber den til 100 kroner, og nu er den 200 kroner værd. Så du sælger den, så har du tjent 100 kroner. Men det kan også godt være, at du har en aktie, som du holder i 5 år, for eksempel. Og den her aktie, den giver det, der hedder udbytter. Og udbytte, det betyder, at virksomheden de har tjent nogle penge, eller måske ejer nogle penge, som de ikke lige ved, hvad de skal bruge til. Så derfor så vælger de at sige, jamen vi udbetaler det tilbage til ejerne, fordi at de er bedre tjent med at få pengene, end vi kan bruge dem på at investere i noget andet. Så du siger udbytte, så er det altså, vi siger vindingsbytte. Vindingsbytte, ja. Så en kursgevinst, det er det, du tjener på at købe og sælge, og et udbytte, det er det, du får løbende fra virksomheden ved at eje den. Så det er de 2 former for gevinstvindinger, du kan få på din aktie. Ja, så kan du også være spørst, kan det da som Jay, at jeg vil næse 100 kroner av de 100 som er eller kan det da som Jay? Ja, altså kursen eller prisen av en parsabrev til, han setter på utpå etterspurning, så hvis du hører etterspurninger etter en parsabrev, så får prisen typ stå opp, og hvis den etterspurningen lakkar, så minkar prisen av virksomheten. Og det er jo så avskedet av nødkjeidon, eller hvordan det gonger vi er bestemte fyrdøkene, lower krøv og annet. Ja, det kan være alt muligt. Det kan være renteniveauet, som vi også kommer lidt ind på. Hvis renterne stiger, jamen, så kan det påvirke kursen, og det kan også være politisk uro. Altså hvis der sker noget mellem USA og Kina for eksempel, så kan det godt være, at investorerne de begynder at ryste lidt i bukserne og trække sig lidt ud af investeringsmarkedet, for det er ikke lige nu, de skal være investeret, fordi der kan ske alt muligt. Det er det vilde vesten. Og det kan også være et selskab, som har en positiv nyhed, som derfor stiger i forventning, eller en dårlig nyhed. Og det kommer vi også lidt ind på eksempler med. Ja, akkurat. Så jeg kan huske, at det var ganske tidsligt at dømme nu. Altså, her vi dømmer på, altså, kanskje det her, det er gong på vei. Ja, altså, vi har jo alt for en, eller jeg hukte den dømme til Novo Nordisk, største fyrdøkken Danmark. Der hakka i 20% på en dag i 1. august, og det har vært nå at det kom ut ved en kanning her som der visste at klantjemedicin til Taimon til å minka i muligheten for å få hjertesjuker ved 20%. Og så hakka det 20% på en dag. Det er et enkelt selskab, der simpelthen kan stige meget hurtigt. Men man kan også se, at hele markedet kan rammes. Og det oplevede vi faktisk sidste år. Fordi sidste år, der kom inflationen, og der steg alle priserne på mælk og alt muligt. Det er vi alle sammen ramt af. Og derfor så vandt centralbankerne, og der findes der centralbanker i USA og Europa og Kina. De valgte simpelthen at hæve renterne for at kæmpe mod den her inflation. Og når de gør det, så særligt obligationerne, de bliver reguleret i kurs, for nu bliver de mindre værd i forhold til den rente, man kan få i banken. Og det samme gør aktierne faktisk. Så når man kigger på aktiemarkedet sidste år, jamen, så er det hele faktisk faldet. Men udbytterne og renterne er stadigvæk det samme, mere eller mindre. Det er bare på grund af det store billede, at det ændrer sig også. Så for at, hvis vi siger, nu nævnte vi Novo Nordisk, og nu for at ta som spjæring, og det er jo en slø av spjæring, eller så tykker jeg det er spjæring. Hvis vi sier helt 30 kroner, og som jeg har sett, eller som jeg ikke har sett i Ullever, og jeg setter 25.000 i Novo Nordisk, og 25 i en ærefyrtøk, og som øysene gjør medisin. Kanskje øysene i Europa, eller så kveld. Men eller, hvis vi sier at det er 2 fyrtøkker som arbeider via framlega som vaksiner, men den øyne etnast, og ikke hin.
Vad hände så vi med någon barn 25 000? Jamen, det er et meget godt eksempel her, for nu har du 2 virksomheder i samme branche, og de skal leve af det samme levebrød, altså de laver vacciner. Så er de faktisk i konkurrence med hinanden, og de deler den her lavkage, der hedder markedet for vacciner. Så hvis der er en af de her virksomheder, som klarer sig godt, jamen så tror man, det er den her, der kommer til at vinde på markedet. Og om man klarer den så dårligt, så tror man, det er modstanderen. Så de kan faktisk modvirke hinanden, fordi så tager investorerne og flytter penge fra den ene over i den anden, hvis det er den her branche, de kigger på. Ja. Der findes et sammenligneligt selskab med Novo Nordisk i USA, der hedder Eli Lilly. Ja. De laver også insulin og også det her fedmemedicin, som Novo, de er begyndt at vokse rigtig meget på. Og de konkurrerer lidt mod hinanden, men det sjove med det er faktisk, da man fandt ud af, at Novo Nordisk, de havde nogle positive effekter af deres medicin, så steg den anden også. Ja. Fordi at de lavede det samme produkt, men man har ikke hørt noget negativt om den anden. Så selvom der var en positiv nyhed, så kan begge to faktisk stige, fordi at man forventer, at det her det bliver det nye. Altså. Ja, så det kunne jeg supplere kun annan. Men så hvis jeg en fyrer kommer ut vi en gåar nutchat og en annan kommer vi en chelier nutchat, men så färd det som är det chelier till fyrer som är det chelier nutchat när så det flit över ut här fyrer som är gå nutchat. Tar det väl chelt att jag sett alla håll rush och det är som ganska inte mig nej att ge vacciner på en vädla. Måste komma ut vi en chelier nutchat. Så vi tar så och kommer någon spjäring och hvis vi fortsätter vi döma allt rush. Så hvis vi spiller, altså dømer om spjæring, hvordan kan du huske at du ikke tykker deg at du har spjæring og nu, hvis vi fortsetter vi alt trustelsen, hvordan tykker man helst alt trus være spjætt, altså hva skal jeg ikke? Altså en lagt måte at tykker det er spjæring, den latteste måten egentlig, det er at du fører ut og bruker ekspertisen og knør rundt her, så Ulleföreningen, här som de har snicka produkter samman som långt går spjalt för det. Och tar du Ulleförening? Tar du Ulleförening då som tar det till den lättaste maten. Men så kan du eisen för in och göra den egna portfölj och här som du har till spjärningarna som så långt du skick vet så är det. Så är jag en som bara så är till mig ordentligt väl läsa på och till mig väl att kanske om så nörda inska fyrtaker och mynda man ekno. Hvad skal jeg huske om i månedligt, så det tykker mig? Jamen, det kræver som først rigtig meget tid af dig, at sætte dig ned og lave det arbejde, som de her porteføljeforvaltere og investeringsforeninger faktisk gør for dig. Det er en service, de tilbyder, at du slipper for at bruge din tid på at spekulere og købe de rigtige aktier og sådan noget. Men hvis du går ned og køber en aktieportefølje selv, så siger man som tommelfingerregel, at du skal i hvert fald have minimum 15. En investering, 15 forskellige aktier. Imisk passer på. Og egentlig bør... Hvis nu er alt fast ved sådan alt trus. Hvis jeg så alt trus skulle sprede sig 15 imisk passer på, for jeg tykker spænk. Ja, det er minimum. Og hvis du investerer i en investeringsforening, så har de mindst 30-60, og nogen har også flere. Så allerede der kan du godt høre, at det er langt fra, og de 15, du har valgt, de er måske heller ikke helt den rigtige synergi mellem hinanden, fordi de måske ligger i samme branche eller et eller andet, og så er det måske noget andet, der klarer sig godt. Men egentlig så er det også en god idé at overveje at have nogle obligationer, fordi at aktieobligationer, det modvirker typisk hinanden, og der er forskellige konjunkturcykler. En konjunktur, det betyder, at økonomien den går enten op, eller den går ned. Man har måske hørt om det hedder bruttonationalprodukt, BNP. Det er et nøgletal, man typisk bruger til at måle fremgangen i en økonomi. Ja. Og hvis den er høj, jamen så er forventningen til aktier også bedre, og så stiger de. Er den lav, er den nedadgående, jamen så er der obligationer, der er safe haven, hvor du kan have penge stående, fordi det vil altid generere den rente, som du oprindeligt har fået den til. Nu nevnte du Lums at jeg vet at just det selv, så kan du kanskje lande du at du har flere parstbrøver til samme vinna. Så det er ganske godt også om det at du også skal vinne og geografisk kanskje. At du spjæder rundt om alle heimen og innenfor imiske bransjer til måske også købe nogle lidt mere sikre aktier, som måske giver udbytter, og så købe nogle, der er lidt mere spændende vækstaktier, som kan vokse rigtig meget. Så du på den måde også spredt ud lidt hedging der. Og så er det, som du nævnte, at du kan trykke spjæring ved, at altså en pæn fordøjning med parstbrøv og landsbrøv, kan du trykke der en god spjæring. Ja, godt. Så jeg har alltid vildt være vel omkring hvert bag parstbrøv og landsbrøv og Ulleförening. Det er så sånn kvært det som avvarsker. Og så er det også en spjæring og hva en tøtning det kan heve, eller det er områdende at man har en spjæring i sin portfølje. Og det kan stå til dem som skjer ved at hitje etter Ulleförening. Og ganske særlig at du ikke har så nekvært sett ut på en av det. Og kanskje også de som vil i gang med ikke heve sett seg forvalgende ut. Så dette var personen helt svært.
vi halt inte att vi har sett att hon spårningar till och som hese klokt men har sagt hes för och nästa för så för vi att ta som Ulla och Tuja ska vi ha vi syntoni att du kvärt att du ska göra gröt när ska du bruka pengarna så därför att ta som Nick Maron nästa för så tack för det.